Godmorgen. Godmorgen. Klokken er 7 i Caribien. Om morgenen? Ja. Og du hoppede i poolen? Mm. Er det lækkert? Ja. Ja. Er det varmt? Hurtigt resumé. Efter vores tur langs den afrikanske kyst besluttede vi os til at få nogle andre til at sejle båden til Caribien. En beslutning vi tog, at Anton og Mille og jeg skulle flyve over, fordi at det at for Anton at sidde stille på en båd i så lang tid, det kan jo tage 3 uger at sejle over Atlanten. Det er ikke godt for en, der har muskelsvind, at sidde stille så lang tid. Vi valgte alle sammen at flyve over til Caribien. Den her tur handlede aldrig nogensinde om at sejle, men om at opleve verden sammen. Vi forlod båden og afleverede nøglerne til en anden kaptajn, der havde et crew med. De skulle så bruge 3 uger på at sejle båden over til Martinique. Båden begyndte at lave alle mulige problemer. Først var der noget el, der gik i stykker. Så måtte de tilbage til Gran Canaria efter at være kommet forbi. Så pludselig fandt kaptajnen ud af, at der var en læk ved roret, hvor der kom vand ind, og de var lidt bange for at tabe roret. Det kunne jeg jo sådan godt forstå, så de sejlede tilbage til Gran Canaria. Og båden kom på værft. 3 uger blev til 3 måneder. Så hvad laver man, når man er stuck i Paradise i mellemtiden? Der vokser træer på sanden. Og det er ikke palmetræer. What? Er det svært for træer at vokse i noget, der ikke er jord? Far. De vokser i vandet. Det er svært for træer at gøre det. Det er også på grund af, at vi er ikke varmt. Der er ikke varmt. For mig er vand et sådan omdrejningspunkt for alt det, jeg synes, der er sjovt. Sejle, windsurfe, dykke, svømme. Og heldigvis så har min familie også fundet den passion. Så for os alle sammen, der er vand bare blevet noget af det, vi søger. Både der, hvor vi bor, og nu også det, vi gør omkring vores eventyr. Jeg bruger en del tid med Anton og Mille på, at de skal blive komfortable i bølger. Et par dage efter, at de her optagelser blev lavet, var der faktisk en dame, der døde i de selv samme bølger på det samme sted. Når man optager bølger og vand, så er det virkelig svært at fange på, også både når man sejler, men også når man står på en strand. Man kan ikke rigtig se, hvor store bølgerne i virkeligheden er, og hvor voldsomt det i virkeligheden er. Ja. Og en kat. Og en kat. Ej, så bliver det visket ud, hva'? Okay. Anton og Mille har jo ret meget skole, hvor vi er ude på tur, hvor de faktisk slet ikke opdager, at vi laver noget undervisning. Du skrev et hus og en mus og en kat. Der kan man sætte hus. Ja. Og så de andre. Ja. Ja, men det går faktisk rigtig fint. De efterspurgte selv på et tidspunkt, at de gerne vil lave nogle flere lektier. Og det skal man jo ikke sige nej til. Jeg tænker, jeg må hellere lige sove lidt inde. Ja, inden du kører. Ja, nok også en god idé. Det er mig.
And I'm still hanging round in a house that's filled with lights, walking through a midnight wonderland. The wise man keeping watch, now it's midnight, and though it's cold outside, we're staying. Jeg synes, at kirker de giver sådan et, jeg er absolut overhovedet ikke troende på nogen som helst måde. Men jeg synes, at kirker er ret smukke, og de er ret sigende for det sted, man besøger. Og så er det bare enormt flot, sådan den arkitektoniske del af en kirke. Det er bare virkelig fint at se. Som regel så tænder vi sådan en tradition, vi har. Vi altid tænder et lys for nogen, der ikke er her mere i kirken. And the star will always shine. It's the season for all time. Walking in our midnight wonderland. The fuss and hustle of yesterday's gone. Now let us focus on the holidays, having fun. Det er godt nok lidt svært at komme i julehumør. Martinique er fransk. Det betyder, at alt det, som vi normalt ville forstå ved en dansk jul, kan man få. Franskmændene er endnu gladere end danskerne for and, og de spiser ikke and til jul, der spiser de skinke. Så der var masser af ænder at få. Vi kunne få rødkål, vi kunne få brun sovs, vi kunne få kartofler, og vi kunne selvfølgelig også få risalamande. Isabelle lavede kirsebærsovs. Der skulle 3 forsøg til, før den var perfekt, men hun er også perfektionist. Ej, hvor er det fint, hva'? Åh! Det er lyst, det der. Nej, Kugle! Nej! Time almost came to a stop, but somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, Juleaften sluttede med, at vi gik ned på stranden, og helt mørke. Det var simpelthen så hyggeligt, vi boede ret tæt på stranden. Så vi gik ned på stranden, og så gik vi rundt der, og så havde vi krabbejagt på nogle masser af krabber, der ligesom kom frem om aftenen. Så vi gik derned og kiggede på stjernehimlen og blev efter krabber. Super hyggeligt. Holy shit! Holy shit! Vinterbadning første juledag. Ja, den trend er jeg også oppe på. Det er som om alting er meget nemmere i Caribien. we talk for hours on end, and somehow we knew that we'd found something. Hele familien elsker at trække. Jeg har et sammenklip af nogle af de ture, vi var på. Kan du fortælle noget? Jeg er ved et vandfald og et vandløb. Alt det her vand, det kommer op fra vulkanbjergene. Der er et rimelig stort vandfald lige herovre. Og det har et navn. Jeg kan bare ikke huske, hvad helvede det hedder. Sådan er det tit, når man er nogle nye steder, at man har så svært ved at huske de der navne der, fordi der er vandfald over det hele. Og det er jo spændende, men hvad hedder vandfaldet nu? Jeg tror, jeg bliver nødt til at spørge min datter. Hun plejer at huske sådan noget. Mig? Ja. Jeg er ikke blevet fortalt noget om det her vandfald. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Er det godt? Ja. Hvor er vi henne? Vi er ved et vandfald, som hedder Gosse Falaise, som vi prøver at komme op til nu. Meget smukt.
Meget mudret. Det er godt, du fik din ring på, skat. Ja. Det er... Jeg vil gerne derovre, mor og min. Der er sten over det hele. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. Og hvor langt har du hiket for at komme hertil? 1,5 time. Det er godt. Nu vil jeg gerne hjem og have en øl. There's something different about us, and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. Den kan tage en fin vandfald. Det er virkelig ikke lidt godt. Nej. Jeg tør ikke efter hende der styr. Jeg tror, det er faktisk holdt op. Derovre til stod, eller der? Jeg tror, det er derovre. Derovre? Ja. Og der er heller ikke lige så højt. Så jeg synes, at man kan stå bedre fast der. Ja. Hjertebakker. Du kommer aldrig op der igen. Hvad? Du kommer aldrig op der igen. Nej. Så frabøl. Jeg er ikke klar. Nu! Det regner ret meget på Martinique. Faktisk mere end i Danmark. 4 gange så meget regn får de på Martinique. Det overraskede mig meget, men Susan hun havde selvfølgelig læst, at sådan var det bare. Der kommer sådan voldsomme skybrud indimellem, hvor det hele bare, himlen åbner sig, men man lærer ligesom bare at sige, nå, så bliver man lige lidt våd, og så tørrer man igen, og det går som regel hurtigt over. Den er der. Ingeborg. Ingeborg. Det må jeg jo aldrig af. Vi skulle have taget en paraply. Ja. Den kommer over for at sige hej, den her. Prøv at se den. Den ser meget grumpy ud. Ja, det gør den her. Der står i sig en bid. Ja, men jeg er bag hegnet. Kan du sige, hvad du laver? På vaskebjørne. Det var meget, at Isabel skulle se. Den vil gerne på mine fingre. Prøv at se her. Vis den altid. Jeg reddede den fra en vandpøl. Den lå i vandet, siger Mikkel. Ej, hvor er det flot.
Kan du få et billede til her? Lidt skal vi ind i airconditioneret bil, og så bliver det meget koldt. Milla? Kom nu her. Dagen går på held, og vi nyder Caribiens solnedgang. Det her var et lille indblik i vores hverdag i Caribien. Tak fordi I kiggede med. I må gerne like og subscribe, og måske komme med nogle kommentarer om, hvad vi kunne gøre bedre.